Hey. Prøv at trække den op. Jeg lægger alt pres på det. Knæ, og det knirker. Og jeg ryster. Jeg har ikke set en tid hugget. Jeg prøver at trække lidt op. Du må holde med til. Nej, jeg tager den der. Den er dum. Jeg går nok grov. Hvad? Hvad? Løb der, Kent. Løb der. Den skal kigge ned. Stå! Jeg står nede i åen. Så vil du sige. Ja. Så sådan, hva'? Ja. Den er spændt op. Prøv lidt grov lakse. Det er faktisk Den var farve i hvert fald. Ja, skal det være nu her. Nu går han godt nok over. Kom op igen. Ej, det fik det. Ja. Hold da kæft, den er stor. Den er stor. Jeg kan ikke se den. Prøv at kigge der ved linjen. Det var lige en til lidt græs der. Det så fedt ud, du kom bare lige op. To spillerne i overfladen. Ja. Åh, den er flot. Det så lakse. Har du været filmet lidt med tiden her, eller så billeder? Jeg har taget 2 billeder. Få den op, jeg kan ikke bare stå og filme det her. Oh my god, den er stor. En meter slags. Det kan jeg lidt herovre, Peter. Så kan jeg næste her. Jeg har alle sko, jeg har rigtig god her. Og du sidste du går til, du har almindeligt stå, det her det ikke. Så kan du filme det er græsstad på min linje, du skal sige. Du filme derude omkring. Ja, kæft, jeg prøver at heller ikke, hvad man gør herinde. Hvordan? Ja. Klar. Jeg løfter den. Åh, den. Den er ikke klar lige for at løbe hen. Jeg kan godt stoppe med at filme nu. Jeg er sikker på, at jeg ikke skal tage. Så prøver du at fange en stor lakse ud til. Nu kommer den. Ja, du er god for den med på grillen, hvad Sofie? Ja, det smager godt. 9 kilo og 98 cm. Dejligt. Taget af Kenneth Brask. Stovstrup Stem. Stovstrup Stem. Jeg kastede ud, og den huggede på min, og så overlod jeg den til Kenneth. Efter at kende en lettere taget et hav også der. Dejlig fisk. Kom du vil. Ja. Hun er ikke klar nu. Hun kommer med lidt. Hvis du lader den dykke ned med snuden, så kom. Har du filmet, når vi sender afsted? Ja. Nu kommer hun her. Næste gang hun begynder, så får hun lov til at gå. Dejlig fornemmelse.